Godmorgen alle sammen, og velkommen til PwC's regnskabskonference. Vi har holdt regnskabskonferencer nu i 20 år. Regnskabshåndbogen har vi udgivet i 25 år. Så på trods af corona, så holder vi selvfølgelig ved i vores regnskabskonferencer og regnskabshåndbogen. Så i år der har vi valgt at gennemføre regnskabskonferencen som en live forestilling. Vi altså ikke kommer rundt i landet den her gang. Det skal vi nok komme, så snart det er muligt igen. Dagens indlægsholdere til det her arrangement, det er Karina, som er skattepartner. Så er det Jesper, som er director inden for moms, og så er det mig selv inden for regnskab. Og vi vil føre jer igen de faglige indlæg, som vi har i dag inden for regnskab, moms og skat. Vi svarer ikke på spørgsmål under selve webinaret, og grunden til, at vi ikke gør det, det er fordi, vi forventer at være ca. 900 på til dagens forestilling. Og hvis vi skulle modtage spørgsmål fra bare en lille del af det, så ville det være umuligt for os at nå at svare på. Men I er mere end velkommen til at kontakte os efterfølgende. Vi har kontaktinfo til allersidst i præsentationen, og så kan I selvfølgelig kontakte os der, telefon eller mail. Selve programmet, det er ikke overraskende. Vi starter med skat, med Karina, og så går jeg videre med regnskab, og så tager vi til allersidst Jesper, som har moms og afgifter. Så jeg håber, I vil nyde de her halvanden time, som jo er live her fra studiet i Hellerup. Og med de ord, så vil jeg give ord til min kollega Karina. Tak, Henrik. Så går vi i gang. Ja. Jamen, hjertelig velkommen alle sammen. Det er altså lidt anderledes at stå her i dag, uden at have jer alle sammen nede foran og have de velkendte ansigter, som også plejer at være der, så man lige kan sende et blink med øjet eller et smil til. Men sådan er det jo desværre under de her coronatider. Så jeg er sikker på, at både Henrik og Jesper og jeg, vi skal gøre vores bedste for, at der kommer noget entusiasme ind i det, som der plejer at være. Henrik kan desværre ikke gå rundt i salen i dag, som han plejer, men vi må se, om han kan finde ud af at stå stille på pletten derovre til venstre. Men jeg må hellere gå i gang, fordi Henrik er faktisk rigtig bange for, at jeg ikke når alle mine plancher. Og sådan er det jo bare at være først, det ved I godt. Det er bedst at være først, fordi så får man også vores dyre tid, ikke Henrik? Nå, jeg har rigtig mange gode ting med, fordi når man er, som jeg er, en skattenørd, så kan det være svært at begrænse sig. Vi skal høre lidt om Arnes ret til tidlig pension. Så skal vi høre noget om lagerbeskatning af ejendomme, som er en del af Arnes ret til tidlig pension. Så er der sørme også lige kommet en grøn skattereform. Den vil både Jesper og jeg sige lidt om. Så fik vi en ny finansårsaftale her i weekenden. Den skal I da heller ikke snydes for. Så er der kommet et forhøjet fradrag for forsøgs- og forskningsudgifter. Så har vi fået en genfremsættelse af L48 nu, L28 omkring TP-dokumentation. Så er der sket lidt på AB-modeller og generationsskifte. Så er der den lille med forældrekøb i virksomhedsordningen, som heldigvis ikke er gået så galt, som vi først troede. Og så skal vi da lige slutte af med plus minus 15% reglen, hvis jeg vel og mærke når det til tiden. Men lad os gå i krig med Arnes ret til tidlig pension. Den 18. august der kom regeringen jo med sit udspil til Arnes ret til tidlig pension, og den 10. oktober der fik man en aftale imellem en række af regeringens partier, Folketingets partier, omkring ret til tidlig pension. Og noget af det, vi har diskuteret allermest i forbindelse med den her pension, det er faktisk ikke, at Arne han kan få ret til at gå på pension, folkepension 1, 2 eller 3 år tidligere, hvis han har været længe på arbejdsmarkedet. Nej, det er faktisk, hvordan er det, vi skal finansiere den her ret til tidlig pension. Og der er fire investerings- eller finansieringskilder. Det er en ny selskabsskat for den finansielle sektor. Så er det loft over fradrag for lønudgifter på over 7 millioner per medarbejder. Så er det, at aktiesparekontoen og investorfradraget fastholdes der, hvor det er nu. Og så endelig lagerbeskatning af fast ejendom. Og det er det, vi ligesom skal prøve at kaste os ud i nu her. Man kan sige, at retten til tidlig pension den er faktisk først fuldt finansieret fra og med 2025. Så nogle af de her ting, de skal finansieres, altså Arnes ret til tidlig pension fra og med 2021, skal finansieres over det økonomiske råderum, som man da godt kan være lidt bekymret for også, om det nu også er der med corona og så videre, men det er jeg sikker på, at der er nogle økonomer, der har regnet meget og længe på inde i Folketinget.
Først og fremmest så har vi den her nye skat på den finansielle sektor, og det fremgår ikke klart, hvilke virksomheder det er, der er omfattet af den finansielle sektor. Der må vi afvente lovforslaget, men det der sker, det er, at ud over den selskabsskat, som der betales i den finansielle sektor, så kommer der et tillæg til den almindelige selskabsskat. Og vi ved endnu ikke nu, hvordan det bliver sat sammen, men samlet skal det altså medføre 1.260.000.000 om året i finansiering efter tilbageløb og adfærdsændring. Så det her er en af de helt store finansieringskilder til Arnes ret til tidlig pension. Derudover så er der nogen, der har set sig sure på, at navnlig de større danske virksomheder udbetaler løn på over 7 millioner til deres medarbejdere, herunder særligt direktører osv. Så ellers, selvom vi jo i statsskattelovens paragraf 6 har en almindelig regel om, at der altid er fradrag for driftsomkostninger, og det er løn jo, så skal der ikke længere være fuld fradrag for den del, der falder over de 7 millioner. Har vi heller ikke fået et lovforslag på endnu, men det skal både opgøres som den kontante udbetalte løn, men også de løngoder, der måtte være fri bil, pensionsbidrag, fri bolig osv. Man kan ikke løse det ved bare at være ansat forskellige steder i koncernen. Det opgøres på baggrund af ens bruttoløn fra koncernen samlet. Det her det er en mindre finansieringskilde af Arnes ret til tidlig pension, fordi det er kun ca. 150 millioner. Årligt. Så i 2017 der fik vi jo forskellige incitamenter, der skulle opfordre os til både at investere i børsnoterede værdipapirer, men også at investere i unoterede selskaber. Og aktiesparekontoen den har jo i dag et loft på 100.000. Det er den her særlige konto, hvor man kan oprette i et pengeinstitut, og så kan man sætte op til 100.000 ind på den. Og så bliver man lagerbeskattet af de værdipapirer, børsnoteret med videre, som man køber på den konto, og bliver beskattet med 17% om året i værdiudviklingen fra primo til ultimo. Den grænse den skulle egentlig have været forhøjet til 200.000 over 2021 og 2022, så vi ramte 200.000. Men den har man altså valgt at holde fast på de her 100.000. Det er en relativt lille finansiering, der kommer der, men det er 50 millioner om året skønneste. Så fik vi også i 2017 det her investorfradrag, så man kunne gå ud og investere i unoterede værdipapirer. Og fra 2019 til 2022, der ville man få fradrag for op til halvdelen af 400.000, og fra 23 og frem halvdelen af 800.000. Og der har man så valgt at stoppe det på de 400.000, og der kommer også en mindre del af finansieringen til Arnes pension. Men der, hvor den største post sammen med den særlige skat på den finansielle sektor, det er på lagerbeskatning af ejendommen. Og det har jeg valgt at tage lidt med om, fordi det er i hvert fald noget, der skrives meget om i pressen, og man kan sige, at det nuværende finansielle marked, der er det i hvert fald også noget, der påvirker dansk økonomi totalt set, hvis det er, at vores ejendomme i hele Danmark skal til at have en anden handelsværdi, i hvert fald vores erhvervsejendom. Sådan som reglerne er i dag, der skal man skelne imellem, om det er en ikke næringsskattepligtig ejendom, eller om det er en næringspligtig ejendom. Det vil sige, at hvis den er i næring, så har man som sit professionelle erhverv eller bierhverv at købe og sælge fast ejendom og opnår fortjenesteværdi. Langt de fleste ejendomme herhjemme i Danmark, de er anskaffet, så de er omfattet ejendomsavancebeskatningsloven og afskrivningsloven. Sådan så når man opgør avancen, så finder man først ud af, hvad den er anskaffet til, hvor meget har vi afskrevet, er der nogle genvundne afskrivninger der. Og så resten bliver så beskattet som gevinst efter ejendomsavancebeskatningsloven. Hvis man ikke har gevinst, men man har tab, fordi man faktisk også har afskrevet for lidt end sige, så kan man få nogle fradrag der. Men under EBL, der ender det så med at blive et kilderetsbegrænset tab, så det kan kun bruges til fradrag i tab på øvrige ejendom. Er man næringsskattepligtig, jamen så er det helt almindelig selskabsindkomst, hvor det indgår i den almindelige skattepligtige indkomst, og der er ikke noget med at tab af kilderetsbegrænset. Men fælles for alle de her sådan, regler, hvad enten du er i næring eller ej, det er, at vi beskatter altså efter et realisationsprincip. Vi beskatter, når ejendommen er solgt. Der er så nogen, der har kigget på nogle kapitalfonder og fundet ud af, at de sørme stifter danske datterselskaber, som de køber ejendom i. Det er der sørme også nogle danskere, der gør. Men det, der er særligt ved, hvis man nu stifter et datterselskab under et holdingselskab, der ejer en ejendom, det er, at det selskab kan man jo sælge skattefrit. Og så kommer der ikke skat på ejendommen. Det kan man så også gøre, hvis man har købt en købmandsbutik og lagt den ind i selskabet. Så man kan diskutere, om der skal være forskel på, om man ejer ejendom i et selskab og har sit erhverv via det, eller om man ejer en anden form for industriel erhvervsmæssig aktivitet i et selskab. Men faktum er i hvert fald, at de mener, at ejendom, det er ikke lige så fint,
så det skal løbende beskattes nu. Og jeg skal undlade at sige mere om, hvad jeg synes om det, men det kan I nok næsten fornemme på tonefaldet. Vi har endnu ikke set, at det har været inde at påvirke i stor stil, set fra min stol, hvor jeg laver mange ejendomstransaktioner, prisniveauet, men der er ingen tvivl om, at der er blevet rigtig meget interesse for udskudt skat i mange af de her transaktioner, man har. Og det skyldes, at det nye, der skal ske, det er, at man fra og med 2023, så vil man lagerbeskatte fast ejendom. Det vil sige, at man vil beskatte værdiudviklingen fra 1. januar til 31.12., hvis man har at gøre med et selskab, der bruger kalenderårsregnskab. Ulempen med det er jo helt åbenbart, hvor skal vi finansiere skatten hen, for vi har jo ikke solgt ejendommen. Så den skal vi finansiere over de lejeindtægter, vi får ind. Og vi kan ikke bare sætte lejen op, fordi der er rigtig mange af de ejendomme, som kommer til at være omfattet af lagerbeskatning, som ikke efter lejelovgivningen kan, hvor man kan sætte lejen op, uden at man får huslejenævner og andet på nakken. Finansieringen til det her, det er 850 millioner om året, og som jeg kommer ind på lidt om lidt, men nu kan jeg tage den nu, fordi så sprejer en flamse, Henrik, det er, at det er faktisk kontinuerligt 850 om året fra og med 2023. Og det viser noget om, at man også forventer, at vi ikke skal beskatte de historiske avancer, der er oprullet frem til 23, men kun de værdistigninger, der kommer efter 23. Men lad os lige prøve at kaste os ud i, hvordan pokker man så gør det her. Fordi det er kun selskaber, der skal lære at beskatte sig ejendom. Det er ikke ejendom, der er ejet af privatpersoner, fysiske personer. Det er heller ikke ejendom, der er ejet af transparente enheder, som for eksempel PS'er, KS'er og IS'er, bestemt på toppen af fysiske personer. Så der kan man eje lige så mange ejendomme, som man vil, uden at man skal lære at beskattes. Men inde i selskaberne, der skal vi altså have den her løbende lagerbeskatning af værdiudviklingen med 22%. Yes! Jeg glemte lige at sige, at det er ikke nødvendigvis alle ejendomme heller, der skal lagerbeskattes. Fordi domicilejendomme, ud fra de spørgsmål og svar, der har været, der har faktisk været ret aktiv aktivitet inden fra skatteudvalget og de forskellige partier i opposition, har stillet rigtig mange spørgsmål til regeringen på det her. Og der har regeringen udtalt, at det er ikke domicilejendomme i en erhvervsvirksomhed, der skal lagerbeskattes. Og man forventer også, at vi får en grænse på 100 millioner, så hvis din ejendomsportefølje formentlig på sambeskatningsniveau er under 100 millioner, så slipper du også for den her løbende lagerbeskatning. Og det kommer vi helt sikkert til at se en masse spekulation i, hvordan vi kan lave koncerner med 100 millioner og derunder, for at undgå lagerbeskatning igen, fordi det er altså en ret tung likviditetspåvirkning. Lagerbeskatningen, den skal træde i kraft fra med 2023. Det havde jo været super godt for markedet, hvis vi havde fået et lovforslag. Og mange af os har også troet, at vi fik det her i november i forbindelse med, at man skulle have noget på Arnes pension. Men det seneste spørgsmål-svar fra den 23. november, mener jeg det var, det var, det skal I ikke forvente at se før i 2022. Og igen har man efterladt en industri på perronen, fordi hvordan tror I, ejendomsmarkedet kommer til at reagere på, at man ikke ved, hvordan den her lagerbeskatning skal udspilles før i 2022? Det kan næppe være noget, der er godt for markedet. Vished er altid godt. Ja. Så nævnte jeg det med engangsværdierne før, så det springer vi let og elefant hen over her. Hvordan skal vi så lagerbeskatte? Hvilke værdier skal vi bruge? Ja, det ved vi jo ikke, fordi vi ikke har lovforslaget endnu, men vi kan gætte. Når man læser spørgsmål, svar og lytter til, hvad politikerne siger, så siger de, at vi skal bruge værdierne i regnskabet. Det er bare ikke så simpelt, vel Henrik, fordi nogle selskaber bruger dagsværdi. Det er rigtigt, det er handelsværdi. Men der er også rigtig mange selskaber, der bruger kostpris minus afskrivninger. Og det er jo ikke udtryk for handelsværdi. Så allerede der, så har vi altså en situation, hvor vi kan ikke bare bruge tallet i regnskabet nødvendigvis. Jo, hvis vi må bruge kost, det ville vi synes var fantastisk, men så får vi jo ikke nogen lagerbeskatning og finansiering den vej rundt. Så får vi kun tab. De offentlige ejendomsvurderinger, jamen dem kan vi heller ikke bruge, for der er ikke offentlige ejendomsvurderinger på alle ejendomme i Danmark. Så det hjælper os heller ikke. Og det efterlader os med, at måske står vi i det her sådan relativt umulige alternativ, hvis I spørger mig, at man skal ind selv og fastsætte en skattemæssig handelsværdi. Det håber jeg ikke, at det er der, vi ender. Men det kan jo blive konsekvensen. Og så bliver det hele den her subjektive vurdering af, jamen, hvad er så handelsværdien? Skal man ud og hente mailervurderinger? Hvordan skal man dokumentere det? Og der kommer formentlig en by af skattesager. Og som nogle af jer har hørt jeg mig sige mange år i træk, retssikkerhed, retssikkerhed, retssikkerhed.
Det er dog en af de få ting, jeg synes, man som skatteyder har krav på, at vide, hvornår agerer man rigtigt, og hvornår agerer man forkert. Og her bliver man efterladt i et limbo, hvis det er der, vi ender. Men igen, jeg ved det jo ikke, så jeg gætter kun. Er der fradrag for tab, når vi får den her lagerbeskatning? Kvæg at EBL-ejendom, ejendomsavancebeskattet ejendom, det er jo et kildeartsbegrænset tab. Det tror vi sådan set, der er. Ellers så vil det næsten give en helt uartig symmetri, ikke? Fordi man beskatter værdistigningerne løbende, men når der så kommer tab, så trækker man den lige fra og siger, at det er kun, hvis der kommer stigninger igen. Der har også været nogle indikationer i spørgsmål svar på, at det skal være løbende lagerbeskatning, hvor man også får løbende fradrag for tabet. Det kunne jo være fedt, hvis man i år 2023 havde en gevinst, og så i 2024 fik et tab, at man så kunne lave carry back og sige, så skulle man have skat for 2023 tilbage. Det er der ikke lagt op til. Og der er også, altså carry back er ikke et system, vi bruger som sådan i Danmark, men det kunne måske godt give mening lige her. Ja. Jeg har nævnt bagatelgrænsen. Det sidste nye, der er sket, det er, at i det her svar fra 23. november, der har man også udtalt, at afskrivningsloven bliver lige sat ud af kraft, når man bliver lagerbeskattet. Fordi den almindelige slitage på ejendommen bliver jo indkurset i prisen på ejendommen, så du vil ikke længere kunne afskrive på de her erhvervsejendomme, som er lagerbeskattet. Og det må man sige, det er jo endnu en sten i skoen på finansiering af skatten, fordi det er jo noget af det, der kunne gøre, at man så ikke skulle betale helt så meget skat. Men nok om det, så har vi jo fået en grøn skattereform. Og der er ingen tvivl om, at der er nogen, der er begejstrede og synes, det er fantastisk. Og der er nogen, der er rigtig lettet og tænker, blev det ikke værre end det? Jeg tror, at Jesper har nok sige lidt om, at den der CO2-afgift, den slap vi for. Og rent faktisk, så er det sådan, at the winner takes it all, ikke Jesper? Så jeg tager alle gaverne i dag, og så får du lov at fortælle om alle forhøjelserne. Så jeg nøjes med at fortælle om alle de her erhvervspolitiske lempelser, som er en del af skattereformen. Og det er faktisk 4,5 milliard, man henter netto på det. Så besparelserne er faktisk 5,2 milliarder, man giver til skatteyderne, mens det, man får ind på afgifterne, det er kun 700 millioner. Ja. Yeah. Og så er der det med afgifterne, det er jo faktisk først fra 2023, mens lempelserne, der har alligevel været lidt gavebod der, det er faktisk nu her fra 23. november 2020 på en række af dem. Men lad os kaste os ud i det. De fleste af jer ved jo nok, at hvis man har små aktiver, og man ikke køber aktiver for over 14.100, der ikke er bestemt til at indgå i et samlet hele, så kan man få lov straks for dig at købe som i den skattepligtige indkomst, og så skal den altså ikke lægges over på afskrivningssaldoen og afskrives løbende med over 25%. Den her grænse på de 14.100 for 2020, den bliver i 20 og frem til 2025 sat op til 30.000. Det er en tidsbegrænset periode, sådan som vi forstår den grønne skattereform, så det er altså ikke forventningen, at grænsen også vil være 30.000 efter 2025. Og igen, vi afventer lovforslaget, og det betyder også, at vi faktisk er lidt i tvivl om, hvorvidt det kun er grønne aktiver. Men der er noget, der tyder på, at det er det måske ikke. Det er bare generelt aktiver op til 30.000. Så skal vi videre til næste planche, fordi vi får et investeringsvindue. Der var du hurtig, Henrik, og hjælper mig lidt der, hvor jeg lige står og sover lidt. Fordi fremadrettet, så får vi også mulighed for at lave investeringer. Og så sker der det, at hvis man går ud og investerer 100.000 i driftsmiddel, så får man lov at lægge 116.000 på driftsmiddelsaldoen. Så man får altså et øget afskrivningsgrundlag, som man kan afskrive på med 25%. Det gælder fra med den 23. november 2020, ligesom denne her for småaktiverne, men så kun frem til og med 2022. Igen et begrænset råderum. Så kan man undre sig over, hvorfor de siger den 23. november 2020, både for investeringsvinduet og for småaktiverne. Og det gør man, fordi, tror jeg, at man ikke ønsker, at man skal stoppe med at købe de her aktiver i 2020 og vente til vi når frem til 2021. De vil gerne have, at vi booster forbruget maks, og derfor skal vi selvfølgelig ikke stoppe med at købe de her driftsmidler eller småanskaffelser. Så det er derfor, det skal gælde, tror jeg. Men her venter vi altså også på lovforslaget. Så fik vi i weekenden en finanslov. Det er længe siden, jeg har set, at der er kommet en finanslovsaftale med så lidt en polemik, som der har været i år.
Men, og jeg skal kun koncentrere mig om de her sådan, forhold, der vedrører skatteområdet. Men blandt andet kommer der et stimuli til oplevelsesøkonomien. Hoteller, restaurationer, forlystelser, biografer, teater, jeg kunne blive ved. De lider under corona. Nu er de i store dele af landet jo lukket ned igen, og må slet ikke have nogen gæster her, hvor de sidste måneder eller uger, hvor de faktisk skulle have haft bare lidt omsætning. Så derfor så har man lagt op til, at medarbejdere skal kunne modtage en skattefri gave på 1.200 kroner fra med 2021 til at bruge i hotel, restaurationer og oplevelsesindustrien. Det er vigtigt, at det ikke kan konverteres til kontanter. Jeg har allerede fået spørgsmålet, kan man give det her i 2020, Karina, men først til brug i 2021? Vi har jo ikke set lovforslaget endnu, men jeg tvivler på det, fordi igen, retserhvervelsestidspunktet er det, der afgør, hvornår man skal beskattes, og vi ønsker jo ikke, at medarbejderen bliver beskattet i 2020, så vent med at give det til 2021. Så skal vi også alle sammen ud og bruge lidt flere rengøringsfolk og håndværkere, fordi boligjobordningen bliver lige top-tunet en lille smule, sådan så at i 2021, der hæves servicefradraget fra 6.400 per person til 25.000 per person. Og derudover så hæver man håndværksydelsen fra 12.800 til 25.000. Når man kigger på håndværksydelser, så er det jo kun til grønne forbedringer, tyverialarmer og installation af bredbånd. Og det vil det formentlig også være fremadrettet, men vi må afvente og se lovforslaget. Når vi kigger på servicefradrag, så øger man faktisk fradragsværdien for i dag. Der har man fradrag i den skattepligtige indkomst med 25,6%, men den bliver øget til omkring til 35% fra her i 2021. Der sker nok ikke en tilsvarende forhøjelse af håndværkerfradrag. Så skal vi have, jeg tror det er 6 nye skattecentre, som en del af fase 2 og 4 af reformen, og 750 nye skattemedarbejdere, så de kan komme på kontrolbesøg ude ved virksomhederne. Uha, uha. Og så skal vi have en tilskudspulje til olie- og gasfyr og noget stimuli til grøn transport, så vi får elfærger og så videre og så videre. Ja, jamen det går meget godt, Henrik. Ikke? 7 minutter endnu. Så skal vi også have et forhøjet fradrag for forsøgs- og forskningsudgifter. FU'er kalder jeg dem fremadrettet, fordi ellers så falder jeg bare i de lange ord. Ligningslovens paragraf 8b hjemler fradrag for de udgifter. Og man kan enten vælge at tage straksfradrag eller at tage dem lineært over 5 år. Vi har allerede et stimuli her, fordi vi har faktisk allerede regler, der siger, at den skal øges fra 100% fradragsprocenten til 110%. Så hvis man har brugt 100, så skal man i 2026 have lov til at trække 110 fra. Det samme har man også på driftsmidler. Hvis man går ud og køber driftsmidler til FU, jamen så kan man også få lov at straks afskrive dem efter afskrivningslovens paragraf 6 stykke 1 nummer 3. Det nye er så, at man hæver grænsen procenten til 130% i 2020 og 2021. Og det er i 2020, der er det op til 845 millioner per i sambeskatningskredsen, og i 2021, der er det 910 millioner i sambeskatningskredsen. Ja, kommer man over de her 845 millioner og 910 millioner i de store virksomheder, så er det de almindelige procentsatser, altså de 103% i 20 og de 105% i 21. Så har noget at hente, og derfor så bliver det jo også så interessant at finde ud af, hvad er FU'er så? Og ved I hvad, det her har vi diskuteret før, for vi har jo også stimuli i ligningslovens paragraf 8x, hvor man har lov til at få udbetalt skatteværdien af sine underskud, der stammer fra FU-udgifter. Husk, at 8x giver altså ikke ret til at få udbetalt skatteværdien af de her ekstra 30%. Der er det kun af den faktiske udgift. Her har jeg et lille eksempel på, hvordan, og nu ville jeg jo, havde vi været i salen peget med den røde pointer her, men hvordan at det ekstra fradrag kommer til at spille ind. Det svarer til, at for hver million, man bruger, der får man et ekstra fradrag på 66.000. Så det er bestemt også værd at tage med. Og det er derfor, det også er så vigtigt, at man forholder sig til, hvad er FU-udgifter. Og det er ikke spor nemt, for det er ikke nødvendigvis det samme, som når Henrik han fortæller, hvad I skal have med i revisionen i regnskabet. Der er kommet noget praksis. Need to say, skat er begyndt at interessere sig for det her, kører rigtig mange ligninger på det.
Der kom et styresignal fra Skattestyrelsen her i maj 2020, der siger lidt om, hvad der skal være. Der skal være et nyhedselement, det vil sige, det må ikke være den samme. Det skal være noget, der resulterer i ny viden, nye erkendelser. Der skal være noget kreativitet, det må ikke være en rutinemæssig transaktion. Og så skal der være noget usikkerhed. Det vil sige, der skal enten være usikkerhed om tidshorisonten, omkostningerne eller det forventede resultat. Det bliver man ikke så meget klogere af, vel? Men så er det godt, at I er hjertelig velkommen til at spørge jeres venner i PwC, fordi vi ved i hvert fald en hel del fra de sager, vi fører inde ved skat lige nu om, hvad det er, der kan komme med. Så har vi fået genfremsat L48, fordi vi skal da selvfølgelig huske, at allerede i dag, der skal TP-dokumentationen lægge klar, når det er, man indleverer sin selvangivelse. Det gælder både for 2019 og 20. Det nye er, at fra med indkomståret 2021, der skal man sende den ind senest 60 dage efter, man har indleveret oplysningsskemaet, a.k.a. selvangivelsen. Det er vigtigt, at I får den indleveret. Det er også vigtigt, at I kan dokumentere, at den ligger der, TP-dokumentationen, når I afleverer jeres selvangivelse her for 20. Fordi hvis I ikke gør det, så har skat fri adgang til at fastsætte priser, de koncerninterne afregningspriser, skønsmæssigt. De er ikke forpligtet til at kigge i det stykke arbejde, I har lavet, selvom I måtte have lavet noget færdigt efterfølgende. AB-modeller. Det er jo også et af de områder, jeg rigtig godt kan lide lige at have lidt med om, fordi selvom jeg godt ved, at mange af jer er CFO'er, så er der også mange af jer, der sidder i ejerledet virksomheder, hvor ejeren han engang imellem kommer og spørger, hvordan kan vi generationsskifte denne her virksomhed? Og sidste gang, der havde jeg en masse med om, og der var jeg vist også lidt vred, over at de havde hævet gaveafgiften fra 5% til 15%. Men det kan vi jo altså ikke græde mere spild mælk over nu, fordi det er indført. I dag kan jeg blive lidt vred, fordi nu ødelægger de også AB-modellen for os, sådan som det ser ud. AB-modellen, det er den her klassiske model, hvis jeg lige skal prøve at være lidt pædagogisk et øjeblik, hvor farmand, det kunne også være mor i disse feministtider, ejer et APS. Hun opdeler aktierne i A- og B-aktier. A-aktierne har en forlodsret til udbytte. B-aktiernes værdi bliver fastsat for eksempel til den nominelle værdi. Så hvis nu APS her er 10 millioner værd, og der er en selskabskapital på 100.000, jamen så sætter vi det forlods udbytte til 9,9 millioner, og så kan farmand give aktierne, B-aktierne, til sønnen til den nominelle værdi. Og hvis nu sønnen skal have, lad os sige, 90%, jamen så kan han give de her 90% til 90.000 til sønnen og betale gaveafgift med 15% af det. Og han bliver formentlig ikke avancebeskattet heller. Der skal laves en sindrig opgørelse der, jeg også fortalt om sidste år. Men på den måde får man jo de fremtidige værdistigninger over til sønnen. Så skal det her forlods udbytte forrentes med en løbende rente. Det er ikke en rigtig rente, det er bare, det skal øges hver år med en rente. Der har man sagt i praksis, det er de her 6-8%. Men man kan godt komme længere ned, hvis man kan dokumentere, at det er handelsværdi. Jeg kan godt se det, Henrik. Jeg kører på 45 sekunder. Det, der er særligt ved det her AB-model nu, det er, at vi har fået to afgørelser i 2019, der siger, ikke nok med, at vi skal bruge rigtig meget tid på at fastsætte forrenten af det forløbs udbytte. Nu er der også kommet et styresignal, der giver ret til, at man skal beregne en optionspræmie af B-aktierne. Fordi B-aktierne, jeg er ikke enig, men argumentet er, at B-aktierne bliver jo købt meget billigt, men man har en stor gevinstmulighed, og risikoen for tab er meget lille, fordi det er den nominelle værdi. Så i de situationer, hvor det forlods udbytte overstiger 70-75% af værdien af selskabet, der skal man ind og beregne en optionsværdi. Man kan bruge Black & Scholes, eller de bionormale modeller, og der skulle gerne blive kommet et yderligere hjælp til, hvordan man gør det, når nu styresignalet bliver indarbejdet i den juridiske vejledning. Men det betyder altså, at efter den 28. februar, der bliver det her måske svært og dyrt at bruge AB-modellen. Så hvis der er nogen, der gerne vil bruge den, så er det nu, de skal ud af starthullet. Forældrekøb i virksomhedsordningen. Vi troede, det skulle gå så galt, at alle de her forældrekøbslejligheder skulle ud. Det skal de ikke. Lad dem blive derinde for Guds skyld. Medmindre I vil tage hævningen. Det, der sker, det er, at man laver nogle ændringer til reglerne, så det bliver neutralt, at man har de her forældrekøbslejligheder i virksomhedsordningen. Det vil sige, at man får ikke lov til at få fuld fradragsværdi af sine renter, man bliver begrænset af en særlig rentekorrektion, og man får heller ikke fuld kapitalafkast, som kan beskattes som kapitalindkomst, fordi man også bliver begrænset i forhold til ejendom. Så I behøver ikke hæve dem ud.
men der er ikke noget incitament til at lægge dem derind længere. Og endelig, som det aller sidste, kan I stadigvæk overdrage fast ejendom til plus minus 15%. Ja, det kan I. Der kom et styresignal i høring i maj 2020, hvor man sagde, jamen den gamle regel fra cirkulæret fra 82 skal ændres, så det nu bliver plus minus 20%. Da vi jo ikke har fået de her nye offentlige vurderinger, som det skal baseres på, så er det ikke blevet til en realitet endnu. Men derudover nævner det her høringsudkast, at særlige omstændigheder kan gøre, at man ikke kan bruge plus minus 15%. Nyligt køb og salg, omvurdering, rebelåning, indhentet mailertilbud osv. osv. Lige nu oplever vi i nogle situationer, at skat agerer, som om de her særlige omstændigheder faktisk allerede er ret i Danmark. Det er de ikke, så der kan I med rette brokke jer, og der skal I heller ikke give op så let. Men det er altså det vakuum, vi er i der lige nu. Ej, 2 minutter, Henrik. Tak, Karina. Det sidder lige i skabet, jo. Det må jeg sige, det var mange emner. Men ikke desto mindre, så har jeg faktisk nok mindst lige så mange emner i mit indlæg. Jeg har sådan set valgt at tage rigtig mange ting med, fordi der er mange ting, som jeg bare gerne vil gøre opmærksom på. At der er også en del tekst på nogle af plancherne, men jeg kommer ikke til at læse dem igen, men så har jeg det tilbage efter. Men det, jeg vil komme ind på, det er selvfølgelig lidt omkring den nye ferielov, lidt omkring ændringer til årsregnskabsloven, der blev gennemført i 2018, og som træder i kraft i 2020. Det er ikke helt vildt meget, I skal bare være opmærksom på det. Så er der lidt omkring forskning og udvikling, som Karina fortalte om. Der har vi også et regnskabsmæssigt issue omkring udskudt skat. Så har jeg taget lidt mere omkring covid-19. Selvom mange er ved at være trætte af det, så bliver det jo stadigvæk nok også relevant i relation til regnskabsaflæggelsen. Ikke mindst også i forhold til for eksempel guidance fra børsnoterede selskaber. Hvordan skal vi forholde os i den her usikre tid? Så har jeg en sidste sektion lidt for børsnoterede selskaber, og der kan I se, der sker rigtig meget. Der er lige lidt fokus på nogle ting, der sker i 2020, og så lidt, der er relevant for 2021, som I med fordel kan orientere jer om allerede nu. Hvis vi starter med den nye ferielov, så er den jo ikke så ny mere. Den er jo rent faktisk også trådt i kraft, og den har egentlig virket i et stykke tid. Fordi den begyndte jo egentlig at virke allerede den 1. september 2019, hvor den såkaldte indefrysningsperiode startede. Indefrysningsperioden betyder, at vi har 1 års feriepenge, først i 2019 til 31.8.2020, som er indefrosset. Og de penge, dem får vi som udgangspunkt, når vi går på pension, eller når vi på anden måde forlader det danske arbejdsmarked. Så får vi simpelthen de penge ud. Jeg ved godt, der så allerede er nogen, der har anmodet om at få dem, og har fået dem de første 3 uger, de sidste 2 uger, har man mulighed for, som jeg har forstået, at få hen i foråret 2021. Men ikke desto mindre, så står virksomhederne med en situation her, fordi de skal nemlig ikke indbetale pengene allerede nu. Den mellemfinansiering, der ligger i, at man som medarbejder kan få pengene ud nu eller til foråret, jamen den afhold som udgangspunkt af staten, det er dem, der mellemfinansierer virksomhederne, de står stadigvæk med en mulighed for at indbetale det her indefrysningsbeløb eller beholde det. Hvis nu man vælger at beholde det, så har man jo sådan set den finansiering, og så skal man afregne det den dag, hvor medarbejderen forlader arbejdsmarkedet. Det betyder sådan set, at den pågældende medarbejder, han godt går til en anden arbejdsgiver, uden at vi nødvendigvis skal indbetale beløbet. Så vi har så mulighed for at beholde det et godt stykke tid. Vi kan også vælge at indbetale. Det skal vi give besked til fonden om den 31. december. Det betyder sådan set, at når vi kommer frem til 31. december, så skal vi jo afgøre, er det en kort eller en langfristet gældsforpligtelse. Hvis vi vælger at sige, at vi vil gerne indbetale, så får vi en regning inden for det næste halvårs tid, går jeg ud fra. Ergo bliver det en kortfristet gæld 31.12. Hvis vi vælger at sige, at vi vil gerne beholde, jamen så er det jo en langfristet gældsforpligtelse, fordi så kan vi som udgangspunkt vælge at betale det her senere end 12 måneder. Det er det spørgsmål, vi tager stilling til 31.12. Bemærk, at forrentningen starter allerede den 1. september 2020. Vi har ikke fået renten endnu, men det får vi til gengæld inden 31.5. har vi fået at vide. Det er jo lidt sent, hvis man afleverer sit regnskab i februar-marts måned,
men så må man lave et skøn over det. Jeg vil gætte på, at den ender mellem 2-3% den pågældende forrentning. Det baserer sig på den lønstigningstakt, man har haft på det private arbejdsmarked, og det er det, den sådan set forrentes med. Det er lidt usikkert, om der også kommer en form for konkurspræmie oveni, man skal betale. Men jeg vil gætte omkring de 2, måske op mod 3%. 31.12. har vi som nævnt den her indefrysningsforpligtelse, som jeg lige kommer til. Og så har vi selvfølgelig også feriepengeforpligtelsen, som er den helt normale feriepengeforpligtelse. Men på 31.12. efter den nye ferielov, så står der sandsynligvis ikke særlig meget, fordi det er jo kun det, vi har opsparet fra den 1. september 2020 og frem til 31.12. Så ved jeg godt, at vi kan have noget ferie, som er overført fra tidligere perioder. Men det beløb, der står tilbage, det vil formentlig med tiden i hvert fald blive ret begrænset. Vi har fået en del spørgsmål på den her indefrysningsforpligtelse. Og det store spørgsmål har faktisk været lidt, jamen, hvordan skal det klassificeres i balancen? Som nævnt, diskussionen omkring kort langfristet, det afhænger af, om man vil indbetale eller ej. Når vi så kommer frem til, jamen, hvor i balancen skal det stå, så har der været diskussion. Det er vores vurdering, at vi har to muligheder. Vi kan anse det for at være en personaleforpligtelse. Det er sådan set baseret på rationale i IAS 19, og når jeg nu siger IAS 19, så er det sådan set samme model efter årsregnskabsloven. En personaleforpligtelse. Argumentet her, det er jo, at forpligtelsen den er opstået, som følge af, at vi har udført et stykke arbejde. IAS 19 indeholder så ingen regler for, om vi på et senere tidspunkt måtte forlade den standard. For eksempel, fordi den her forpligtelse egentlig udvikler sig lidt anderledes end en normal personaleforpligtelse. Når vi senere afregner den, eller undskyld, når vi forrenter den, så kan vi jo vælge, om det skal være renteomkostninger eller personaleomkostninger. Når vi siger, at det også godt kan være renteomkostninger, selvom det står som personaleforpligtelse, så er det fordi, det er den model, vi kender for pensionsforpligtelserne. Senere, når vi afregner operating cash flow, vi kan også argumentere for, at det er en almindelig gældsforpligtelse. Og grunden til, at mange måske ønsker at komme lidt ud af den, det er fordi, så regner man med, at det nok tæller med i lånekovenants. Men reglerne omkring, hvad der tæller med i lånekovenants i en bankaftale, det defineres jo i bankaftalen, det defineres ikke nødvendigvis i årsregnskabet. Løbende forrentning, ja, det er renteomkostninger. Og når vi så senere afregner den, jamen så er det jo selvfølgelig finansielt cashflow. Så det er de to muligheder, vi har. Så fik vi en ændring af årsregnskabsloven i 2018, som træder i kraft her i 2020. Det, I skal være opmærksom på, det er, at fra 2018 og frem efter, kunne vi vælge faktisk at begynde at implementere IFRS 15 som en del af årsregnskabsloven. Også IFRS 16, også dele af IFRS 9. Så vi har altså mulighed for at vælge de her tre standarder, for så vidt angår indregning og måling inden for rammerne af årsregnskabsloven, uden at gå over på fuld IFRS. Hvorfor i himlens navn skulle man vælge at implementere for eksempel IFRS 16, hvor vi skal til at have alle leasingaftaler ind i balancen, hvis vi i forvejen vælger at aflægge efter årsregnskabsloven? Det er jo en meget bebyrdende standard. Ja, for eksempel, hvis det er sådan, så vi indgår i et koncernregnskab længere oppe efter IFRS, eller vi aflægger vores moderselskabsregnskab efter årsregnskabsloven, men vores koncernregnskab efter IFRS, så kan der være en idé i at have samme regnskabspraksis. Og det samme gælder egentlig også for IFRS 15, hvis vi er en del af en større koncern, så kan det være lettere at rulle de her regler ud, end at begynde at forklare årsregnskabsloven i detaljer. Og for så vidt også IFRS 9 omkring expected credit loss i stedet for incurred loss-modellen. Der er også lidt hedging, låneomlægninger. Hvorfor skal vi sidde og operere med forskellige regelsæt? En helt enkeltstående virksomhed tror jeg aldrig af sig selv ville tilvælge de her regler. Men vær opmærksom på, at vi har de her muligheder. Vi har skrevet en del omkring alle de her regler, og det har jeg links til nederst på siden. Så er der også kommet en anden ændring, og det er nemlig en dagsværdireserve. Og den dagsværdireserve, som vi nu skal til at have op på egenkapitalen som udgangspunkt, jamen det er en dagsværdireserve, der rummer valutakursreguleringer ved omregning af udenlandske enheder, det vil sige det i koncernregnskabet. Hvis det er sådan, så vi i selskabsregnskabet bruger indreværdismetode, så ligger kursreguleringen jo som en del af indreværdisreserve, så er det ikke en del af dagsværdireserven. Men i koncernregnskabet, der skal den her
kursregulering indgå som en del af dagsværdireserven. Hvad skal ellers indgå? Ja, det skal cashflow hedges, altså pengestrømsikring, den regulering, vi kører hen over egenkapitalen, som senere skal puttes ind i resultatopgørelsen, når den sikrede transaktion gennemføres, den kører også ind som en del af den her dagsværdireserve. Udtrykket dagsværdireserve, det er i realiteten en lille smule misvisende, fordi det er jo ikke en dagsværdireserve. Det er bare en sammenlægning af to tilfældige reserver, som man synes, der skal specificeres på egenkapitalen. Den kan være negativ. Reserven er sådan set ikke bundet, så den kan også bruges til udbytte. Så lad os nu sige, at vi udlodder udbytte baseret på det her. Jamen, så kan vi gå hen og få negativ øvrige frie reserver, hvis vi har en stor positiv reserve, som en kursreguleringsreserve for eksempel. Det gælder også for regnskabsklasse B, så det gælder sådan set hele vejen igen. Vi har en overgangsregel, man kan vælge at bruge. Vi anbefaler, at man rent faktisk lader være med at kalde det her en dagsværdireserve, men specificerer to reserver, det er også tilladt. Så kan man jo kalde dem det, de er. Der er også lidt øvrige ændringer. Lidt til ledelsesberetningen. Tidligere skulle vi fortælle om finansielle og driftsmæssige risici. Det er et krav, vi har haft lige siden jeg selv skrev det ind i årsregnskabsloven for 20 år siden. Det er nu erstattet af et andet krav, nemlig et krav om oplysning omkring finansielle instrumenter. De krav, vi nu skal opfylde i ledelsesberetningen omkring finansielle instrumenter, dem er der nok nogen, der vil ikke genkende det til, fordi hvis man er på IFRS, så er det jo noget af det, som man allerede i dag skriver nede i noterne. Der kan man selvfølgelig henvise ned til, at det er det, man har skrevet dernede. Man kan også vælge at tage det op i ledelsesberetningen, hvis man vil det. Så har vi tidligere haft et krav om at beskrive noget særligt vedrørende miljø- og personaleforhold. Egentlig også et krav, der var tilbage for 20 år siden, og som vi synes var en form for fremtidssikring af årsregnskabsloven. Det er jo altså bare for længst blevet overhalet af paragraf 99A, som vi nu har haft i en del år. Og derfor er det 99A, der i dag rummer de krav, som vi nu har ophævet her. Jeg vil bare sige, at vi havde en lovændring med ca. 82 ændringer, som jeg husker det. Det vil sige, at der er en række små ændringer. Dem skal I simpelthen bare tage som en del af checkliste gennemgangen. Mange af dem er der ikke det helt store i. Så har vi lidt omkring det her FoU, som Karina fortalte om. Og der kan man sige, at når man hæver fradragsværdien vedrørende den skattemæssige fradragsret, så bliver det jo altid et issue. Hvad gør vi så omkring udskudt skat, aktuel skat? Og selvfølgelig vil det her påvirke opgørelsen af det. Det første, vi lige skal være opmærksom på, det er, at vi skulle gerne sikre os, at det bliver vedtaget herinde 31.12., fordi så kan vi jo tage hensyn til det allerede i 2020. Så det er sådan set også et af de krav, der stilles efter IFRS, at for vi tager hensyn til det, så skal det være vedtaget inden balancedagen. Det tror vi også, det bliver, fordi det er planlagt til tredje behandling den 17. december. Hvad er så reglerne? Ja, hvis det er sådan, så vi skattemæssigt aktiverer de her udviklingsomkostninger, og vi faktisk også gør det regnskabsmæssigt, så kommer de jo begge to ind på balancen, hver sin balance, så har vi jo faktisk en midlertidig forskel. Skal vi afsætte udskudt skatter den? Nej, det skal vi ikke, fordi der findes en særlig undtagelse, der siger, at hvis vi har en midlertidig forskel på førstegangsindregningstidspunktet, og det ikke har nogen betydning for indkomstopgørelsen eller resultatopgørelsen, så afsætter vi ikke udskudt skat. Så det gør vi simpelthen ikke i de situationer, hvor vi aktiverer begge steder, selvom vi godt ved, at der er de her 30% i forskelsværdi. Hvad så, hvis vi skattemæssigt straks afskriver det, og regnskabsmæssigt aktiverer det? Så har vi jo en midlertidig forskel, og der påvirkes rent faktisk jo den ene af opgørelserne, nemlig skatteopgørelsen, fordi vi har taget fradraget. Så vi har en midlertidig forskel. Den midlertidige forskel er jo op til 100%, fordi det er det regnskabsmæssige beløb, det vil sige for eksempel 100, det er det, vi så afsætter udskudt skat af. Så derfor får vi altså en nettoeffekt på de 30% i resultatopgørelsen allerede på det tidspunkt, hvor vi afholder udgiften. Hvis vi går over til den anden kasse, eller den nederste del, hvor vi omkostningsfører regnskabsmæssigt og aktiverer skattemæssigt, så har vi også en midlertidig forskel, ingen førstegangs indregningsundtagelse. Men der har vi jo en skattemæssig værdi på de 130. Det vil sige, at der afsætter vi så udskudt skat på baggrund af det. Og dermed får vi ikke nogen nettoeffekt ind i resultatopgørelsen på afholdelsestidspunktet. Og hvis vi går ud til aller yderst, til højre, nederst, jamen det er, hvor vi omkostningsfører det på afholdelsestidspunkt begge steder.
der har vi jo så en nettoeffekt på den her mere fradragsret på de 30%. Så det er sådan set den betydning, det får for den udskudte skat, skråstreg aktuelle skat. Et andet emne, som jo selvfølgelig fylder meget, det er alt omkring corona. Og nu har jeg lige highlightet et par af de pakker, som jeg lige vil prøve at kigge lidt på, fordi det er der, hvor vi har fået en del spørgsmål på, nemlig lønkompensationsordningen og kompensationen for faste omkostninger. Og hvornår indregner vi de her omkostnings- eller hvad hedder det, godtgørelser? Jamen det gør vi sådan set på det tidspunkt, hvor vi kan gøre det op, og hvor vi forventer, at vi egentlig også vil ansøge og modtage godtgørelsen. Så det forhold, at vi sender ansøgningen, det er altså ikke i sig selv den udløsende faktor. Vi har regelsættet, og hvis vi er berettiget til det, og det er sandsynligt, at vi vil få pengene, jamen så har vi faktisk mulighed for at indregne det på det tidspunkt. Hvordan indregner vi så for eksempel vores lønkompensation, kompensation for faste omkostninger? Efter IFRS, og jeg vil gerne understrege det IFRS det her, der modregner man i resultatopgørelsen, eller man tager det op som en særskilt post. Det er de to muligheder, der er. Der er ingen præferencer under IFRS for den ene eller for den anden. Den nederste linje på planchen, der er skrevet lidt om, hvad så i forhold til årsregnskabsloven. Det er vores vurdering, at der vælger man samme model. Der er samme muligheder, og der er i princippet ikke nogen præference. Det har vi også skrevet ind i årsregnskabskommentaren, jeg tror det er på side 320, at vi har taget det ind. Det har egentlig været vores holdning i mange år. Erhvervsstyrelsen har egentlig på intet tidspunkt sagt noget imod det. To af medforfatterne på kommentaren er i øvrigt fra Erhvervsstyrelsen, så det har altid været modellen der. På det seneste så er det desværre en interesseorganisation, der har forespurgt ind igennem regnskabsrådet, om det virkelig kan være rigtigt, at vi kan modregne, fordi vi har et modregningsforbud i årsregnskabsloven. Og regnskabsrådet er så begyndt at tage det op, og der er så nogen, der synes, nej, det kan vi nok heller ikke. Så muligvis kommer Erhvervsstyrelsen via regnskabsrådet ud med en holdning om, at man ikke længere kan modregne. Det er under årsregnskabsloven, ikke IFRS. Vi har argumenteret stærkt imod det. Vi synes, det er forkert, fordi tingene hænger sammen, og derfor ser vi det ikke som en modregning omfattet af modregningsforbud. Men lad os se, hvor den ender. Spørgsmålet om særlige poster. Ja, vi har jo under IFRS, der har vi jo muligheden for simpelthen at præsentere særlige poster. Under årsregnskabsloven, der er det bare et oplysningsissue efter § 67a. Så man kan sige, alt omkring det her med corona, jamen det er nok noget, der kan være relevant i forhold til at omtale det i noterne under årsregnskabsloven, eventuelt tage det ind som en særlig post under IFRS. Hvis vi kigger på IFRS, jamen det modtagende støttebeløb, det kan måske godt være en del af en særlig post, men ofte så har man defineret særlige poster til at være noget bestemt, og så er det ikke sikkert, det lige er med. Man kan selvfølgelig omdefinere det, men det er næppe et krav at gøre det. Hvis vi har ekstra omkostninger, der udløser sig covid-19, så kan det også godt være særlige poster. Tab som følger mange butiksåbninger og hjemsendelse af medarbejdere, det er i sig selv nok ikke særlige poster. Fordi vi vil jo have de her omkostninger uanset hvad, og den manglende omsætning kan vi i hvert fald under ingen omstændighed tage ind som en særlig post, fordi det vil jo forudsætte, at vi tog den fulde omsætning med, og så tog omsætningsnedgangen som en særlig post. Så glem det. Vi kan måske have nogle nedskrivninger. Det kan være særlige poster, omstruktureringer selvfølgelig som sædvanligt. Så har jeg lidt omkring, skal man så vælge brutto eller netto? Fordi det får vi mange spørgsmål på. Hvad er egentlig det rigtigste? Og vi starter jo i Danmark næsten altid med at sige, jamen det er jo brutto, fordi det er det, vi ligesom født med, at det er det rigtige at skrive om. Prøv lige at overveje så, fordi prøv at se her, hvis vi nu tager en typisk resultatopgørelse, der har vi andre driftsindtægter, og så har vi nogle, det er den artsopdelte resultatopgørelse, hvor vi har et issue, og så har vi selvfølgelig nogle omkostningsarter ned af højre side der. Så hvor jeg har skrevet EBITDA sådan i midten, der skulle være en pil ind, fordi EBITDA kommer jo ind der normalt lige før af- og nedskrivninger. Så prøv at forestille jer, hvis vi har et kæmpe stort beløb, som vi har modtaget som kompensation for vores afskrivninger, så får vi en meget stor anden driftsindtægt op, og EBITDA bliver rigtig positiv, som følger den store statsstøtte. Så når vi kommer længere ned lige under EBITDA, så får vi de meget store afskrivninger. Der kan vi diskutere om EBITDA, som så måske nærmest bliver uændret i den her virksomhed på trods af corona, om det er det rigtige billede at sende. Så jeg vil bare sige, overvej, om man skal vælge brutto eller netto. Det her, det taler jo sådan set for, at man faktisk skal overveje en netto-præsentation
afhængig af, hvordan tingene ser ud i resultatopgørelsen. Og det er også derfor, det er så ulykkeligt, hvis Erhvervsstyrelsen skulle komme ud med en model, der siger, at vi kan ikke vælge den her model. Så vil jeg sige, så har vi selvfølgelig stadigvæk årsregnskabsloven retvist billede. Vi kan lave en fravigelse og skrive om det, men det er en nødløsning. Det omkring ledelsesberetningen. Ja, det store spørgsmål omkring ledelsesberetningen her, det er, hvad gør vi med forventninger til fremtiden? Erhvervsstyrelsen har så udsendt en meddelelse til brug for delårsrapporter, og som også er relevant til brug for årsrapporten. Og det, som man egentlig siger, det er, som udgangspunkt skal man selvfølgelig fortælle om forventninger til fremtiden, og det er rigtig relevant for tiden. Man skal også fortælle selvfølgelig om de usikkerheder, der eksisterer i den tid, som vi nogle gange er i. Kan vi komme i en situation, hvor vi ikke på en pålidelig og relevant måde kan give oplysninger om forventninger til fremtiden? Ja, det kom Finanstilsynet jo ud med først i foråret og senere, sådan set også bekræftede det hen i august måned. Det kan vi godt forestille os i forhold til børsreglerne. Erhvervsstyrelsen har faktisk også kommet ud med netop den her meddelelse og sagt, ja, i helt særlige tilfælde kan man godt forestille sig, at vi ikke kan komme med nogle meningsfulde forventninger om fremtiden. Så modellen er der, hvis vi er i den helt særlige situation, at vi simpelthen ikke kan gøre det meningsfuldt, så har vi mulighed for at skrive os ud af det. Det er første gang, styrelsen nogensinde har anerkendt det. Tilbage i finanskrisetiden var holdningen, at vi skulle komme med forventninger til fremtiden. Der var bare ikke nogen sanktioner på det tidspunkt. Husk i øvrigt, hvis I kommer med forventninger til fremtiden, lad være med at lave det open-ended. Det er en klokkeklar overtrædelse af styrelsens holdning, som kom til udtryk i julebrevet tilbage i 2013. Så husk på, risici, usikkerheder, det er mega relevant for tiden, og selvfølgelig også omkring forventninger til fremtiden. Så hellere komme med lidt flere forudsætninger, og måske lidt større spænd i guidance, men man bør kunne komme med det som udgangspunkt. Det kommer næppe som nogen overraskelse, at corona, det som regel vil være en indikation på en nedskrivning. At det er jo ikke sikkert, at vi ender med at nedskrive. Hvis vi kigger på de store selskaber, C25, så har der stort set ikke været nogen nedskrivninger, hvis overhovedet. Jeg tror, vi fandt et selskab, hvor der var en lille bitte nedskrivning et sted, men det var ikke noget særligt. Så derfor er det ikke noget, der har fyldt så meget for de store selskaber. Men for mange ikke børsnoterede selskaber, der kan det altså godt gå hen og blive et issue. Det her det er nogle eksempler på, hvad vi skal være opmærksom på. Selvfølgelig permanent, midlertidigt lukkede butikker, indstillet produktion, opererer på nedsat kapacitet, kunderne køber ikke så meget, lukkede grænser, rejsebegrænsninger, alle de her ting. Vær opmærksom på det. Kan vi komme i en situation, hvor vi siger, at det hele det er så usikkert, og vi kan i øvrigt ikke fortælle om forventninger til fremtiden, så vi kan heller ikke lave en impairment-test? Nej, jeg 36 siger, uanset hvad, så skal vi lave en impairment-testen. Selvom vi godt kan se, at der er lidt usikkerhed eller meget usikkerhed om fremtiden. Jamen, hvad gør vi så? Så bliver vi nødt til at lave sandsynlighedsvægtede scenarier og så gange dem igen. Så det bliver i høj grad en Excel-øvelse, som er en lille smule løsrevet fra, hvordan tingene går. Men vi skal lave impairment-testen, hvis der er indikationer på værdiforringelser. Så den der med at skrive, vi har ikke forventninger til fremtiden, og af den grund kan vi heller ikke lave en impairment-test på trods af indikationer. Den spiller desværre bare ikke. Så er der lidt ekstra forhold, som jeg egentlig bare vil hoppe hurtigt hen over. I kan se, der er en masse ting, der selvfølgelig kan gå hen og blive påvirket af covid-19. Ud på lånekoppernes ændring af låneaftaler, det er nogle af de væsentlige forhold, man særligt skal være opmærksom på. Dagsværdiansættelser også. Men ellers er det egentlig til selvstudie. Covid-19 har faktisk også betydet en ændring til IFRS 16. Omkring leasing. Vildt mærkeligt, at man ændrer en standard som følge af den her sygdomsepidemi. Og hvorfor gør man det så? Ja, de virksomheder, som har været ramt af corona og eksempelvis har haft lejemål, og hvor udlejer har sagt, kære venner, vi eftergiver jer for 3 måneders husleje. Ja, hvad skal vi gøre efter IFRS 16 normalt? Ja, vi har jo aktivt inde, og vi har gældsforpligtelsen inde. Vi krediterer aktivt, og så debiterer vi forpligtelsen, svarende til den eftergivelse, vi har fået. Hvad skal vi så gøre i den her ændring? Ja, det, der lægges op til i ændringen, det er faktisk, at den her nedgang i vores forpligtelse til at betale, altså den eftergivelse, vi har fået, i stedet for at modpostere den på aktivt, så tager vi den ind i driften,
så vi får en positiv driftseffekt som følge af den her lejeeftergivelse. Og det er meget specielt. Det er ikke modellen under årsregnskabsloven, hvor vi jo kører med operationel finansiel leasing. Styrelsen har sagt, at den her model kan man ikke bruge der. Så det er altså kun under IFRS. Det er en frivillig ændring. Den er nu blevet EU-godkendt også, men det er frivilligt, om man vil implementere den eller ej. Så har vi også lidt nye regler for børsnoterede selskaber, nemlig vederlagspolitik og vederlagsrapport. Og de fleste ved jo, at vi her i 2020 har skulle lave en vederlagspolitik vedrørende vederlæggelsen på selskabets bestyrelse og selskabets direktion. Og nu skal vi så fra 2020 lave en vederlagsrapport, hvor vi beskriver vederlæggelsen af de to ledelsesorganer fordelt ned på enkeltpersoner. Rigtig mange selskaber er i gang med det. Vi har vel nok læst de første 20-30 igen, vil jeg sige. Vi laver typisk sådan en compliance-check af, opfylder man alle kravene. Og der er en del vanskeligheder, vil jeg sige, omkring det. Der er rigtig mange små krav, der er meget, der desværre overses. Så vær opmærksom på at køre det igennem i forhold til de checklister, der ligger. Det er et selvstændigt dokument, der skal fremlægges på generalforsamlingen i 2021. Den skal vedrøre 2020. Så der skal man altså fortælle det så lidt omkring vederlæggelsen af de her ledelsesmedlemmer. Den skal ligge tilgængelig i 10 år på selskabets hjemmeside. Revisor skal gennemgå rapporten, men ikke revidere den. Vi anbefaler så, at der selvfølgelig sættes en erklæring ind på selve rapporten, så man kan se, hvad revisor egentlig har lavet. Jeg vil gøre opmærksom på, at der lige er kommet en opdatering af styrelsens vejledning her i november måned, den de tidligere lavede. Det er en god vejledning, så hent den bare. I opdateringsudgaven er den altså blevet endnu bedre. Hvor ser vi de store udfordringer? Ja, det gør vi blandt andet på aktiebaseret vederlæggelse. Der er mange, der er vant til, når man får aktiebaseret vederlæggelse, så er der en optjeningsperiode på eksempelvis 3 år. Så man får det tildelt, så skal man blive der i 3 år, og så får man ret til det. Det er også fint regnskabsmæssigt. Det vil vi stadigvæk have i årsrapporten. Men i vederlagsrapporten, der vil det normalt tælle med fuldt ud i tildelingsåret. Fordi det er sådan, politikken siger. Og i vederlagsrapporten skal man altså henholde sig til, hvad politikken siger, og ikke, hvordan man gør regnskabsmæssigt. Det betyder, at der kan komme forskel i periodiseringen. Ikke nødvendigvis i beregningen af de bagvedliggende værdier, men kun periodiseringen. Vi anbefaler, at man forklarer den forskel i vederlagsrapporten, sådan så folk de kan se, okay, det er derfor, der er forskel, det er det, det skyldes, sådan så der ikke opstår tvivl om, hvad der egentlig er den rigtige aflønning. Tildeling af aktieoptioner og betingelser. Husk på at oplyse, hvordan tildeling sker. Der er nogen, der bare tildeler det diskretionært x antal aktieoptioner. Fint nok, så skriv det. Der er også nogen, der opererer med en optjeningsperiode, og så tildeler man. Og så har man jo den optjeningsperiode for at få endelig ret bagefter. Jamen, så fortæl om det. Der er krav om at fortælle om det system. Husk også på, at de sammenligningsoplysninger, der skal være på en 5-årsbasis, der skal vi have også udviklingen i selskabets performance og i det gennemsnitlige vederlag for medarbejderne. Det er selskabstal, det er ikke koncerntal, men man kan selvfølgelig supplere koncerntallene. Der er også kommet et nyt krav for 2020, en mangfoldighedspolitik i børsnoterede selskaber, så man skal fortælle om den mangfoldighedspolitik, der eksisterer for selskabets øverste ledelse, det vil sige bestyrelse og direktion. Er der mange, der har en særlig mangfoldighedspolitik for selskabets øverste ledelse? Ej, det er der måske ikke helt. Det er vores vurdering, hvis man har en mangfoldighedspolitik i det hele taget, som også dækker ledelsen, så må man kunne fortælle om den, og så må man kunne fortælle om, hvad har det udmøntet sig i forhold til den øverste ledelse. Så det her det er altså ikke et krav om at lave en særskilt politik direkte for den øverste ledelse, men det er at fortælle lidt om, hvilken mangfoldighedspolitik har vi, og så hvilken betydning det har for den øverste ledelse. Det gælder for børsnoterede selskaber, der er store, og det er sådan en kombination af størrelsesgrænser og om man er børsnoteret. Det er en følg og forklare redegørelse, så I kan vælge at sige, at vi har ingen, og så forklare hvorfor. Så det er bare noget, man skal huske at have med. I kan bygge den sammen med 99B-redegørelsen, hvis I vil det, men så sæt det under to forskellige overskrifter. Den kan også lægges ud på nettet på samme måde som 99B. Så der kommer nye anbefalinger for god selskabsledelse, der gælder for 2021. Jeg vil bare lige slå ned på nogle enkelte ting.
En af de ændringer, der er kommet ind, det er, at man skal have en politik for selskabets samfundsansvar og bæredygtighed. Mange vil sige, det har vi der i forvejen. Nej, det er ikke sikkert, man har det. Fordi reglerne i årsregnskabsloven, det er blot et rapporteringskrav, hvor man rapporterer det, man tilfældigvis har. Og hvis ikke man har det, så forklarer man bare, hvorfor man ikke har det. Nu er der en anbefaling om, at man skal have det. Så har man selvfølgelig også noget at fortælle om bagefter. Så skal man også være opmærksom på, at man anbefaler, at bestyrelsen godkender og offentliggør en rapport om selskabets skattepolitik. Så det er sådan set også noget nyt. Så har vi også det her purpose, som også har været fremme i pressen. Det skal man også forholde sig til. Det er også en ny anbefaling. Og så har jeg sat den allernederste på omkring whistleblower-ordninger. Den er kun lige assureført en lille smule, så mere er der ikke i den. Men det, jeg bare gerne vil sige her, det er, at vi forventer et lovforslag ind i foråret, der lægger op til, at alle danske selskaber med mindst 50 ansatte eller derover skal have en obligatorisk whistleblower-ordning. Det er sat på lovprogrammet her til foråret. Det skyldes nogle EU-regler. Så vær bare opmærksom på, at det kommer, og så skal man altså etablere den her whistleblower-ordning, som opfylder de krav, der stilles efter de her EU-regler. Så har vi fået endnu en redegørelse, og det er mindst anden for dataetik. Og jeg sidder i regnskabsrådet, og der fik vi den forelagt for cirka et år siden, at det ønskede regeringen. De ønskede at have sådan en særlig politik, man skulle vedtage ude i virksomhederne, og det skulle man selvfølgelig forholde sig til i årsrapporten. Og vi sagde alle sammen, i årsrapporten, hvorfor i himlens navn lige der? Ja, det er jo sådan et godt sted at forankre den her type redegørelser. Så uanset hvad vi sagde, så endte man altså med at lave et lovforslag, der sagde, at nu skal det ind i årsrapporten. Man kan heldigvis putte den her redegørelse for dataetik ud i en selvstændig redegørelse ude på nettet, men frekvensen og systemet følger de redegørelser, vi i øvrigt har under årsregnskabsloven. Det er måske heller ikke så dårligt, at vi får samlet mange af de her ting omkring årsrapporten, fordi så har vi jo et fast system, som folk vender sig til. Men hvad er det så for nogle ting, vi skal fortælle om? Ja, der kommer en vejledning fra styrelsen. De har snakket om, den kommer omkring årsskiftet. Jeg har selv kommenteret på den i regnskabsrådet. Så den er altså undervejs. Men altså, I kan se på de eksempler, der er givet her på planchen, at det er forholdsvis bredt. Hvad er det for nogle typer af data, man bruger? På hvilket niveau er de forankret? Vi har også mulighed for sådan set at sige, vi har ikke nogen politik, og så forklare hvorfor. Jeg vil bare anbefale, at langt de fleste virksomheder virkelig lige tænker over, vil vi virkelig stå frem med at sige, at vi ikke har nogen politik omkring data? Det er ikke så populært i de her tider, så prøv at overveje, i stedet for, om ikke man skal skrive lidt om, hvad man gør og hvad man ikke gør, sådan så man har en form for politik. Den sidste planche, det vedrører de standarder, som I bare skal huske. Læg mærke til, hvad der træder i kraft fra 1. januar 2020 eller senere. Det er den øverste del. Det, der træder i kraft fra 1. juni eller senere, det var den her IFRS 16-ændring, og så er det de øvrige ændringer. I kan jo ikke implementere den, medmindre de er EU-godkendt. Men lige snart de bliver EU-godkendt, så kan I implementere dem, og så må I også gerne førtidsimplementere dem, hvis I vil det. Det var det, jeg havde at sige omkring regnskab og IFRS. Så jeg håber, I har fået noget ud af gennemgangen. Det var mange emner, men I har jo plancherne tilbage efter. Og med disse ord, så vil jeg give stafetten videre til Jesper. Tak skal du have, Henrik. Jeg skal lige have gang i stemmen. Jeg ved ikke med jer derude, hvad der har været den største nyhed indtil videre. For mig har det været spændende, dog allermest under Carinas indlæg om AB-modellerne, hvor hver gang hun siger, farmanden peger hun over på Henrik, og søn, så er det mig, der fik hænderne. Så det var nyt for mig, men det er jo rart at vide, at man måske skal arve lidt på et tidspunkt. Nej, spøj til side. Vi skal snakke lidt om moms, vi skal snakke lidt om indirekte skatter her den næste 25 minutters tid. Og vi kommer til at komme vidt omkring startende med Brexit, fordi det er nok det, der fylder allermest i de spørgsmål, vi har lige pt. Der går ikke en dag, uden jeg får de her spørgsmål. Vi står jo ved, at 31. december 2020 her, så ændrer overgangsperioden sig, og så er Storbritannien ikke længere en del af EU's moms- og tolområde. Det gør jo, at vi er nødt til at tage nogle geværgreb for ligesom at være sikre på, at vi også 1. januar er i stand til at servicere vores UK-kunder, eller måske hvis vi har UK-koncernselskaber. Helt grundlæggende, så bliver UK et tredje land. Det vil sige, at det kunne lige så godt være Norge, Australien, Uganda, you name it, det samme behandling.
Vi er også bare der, hvor der bliver forhandlet på livet løs om en deal, eller om det bliver en no deal. Jeg hørte opdateringerne i går, og det er, at Ole Ryborg siger, at det, der er problemet PT, det er, at de kompromiser, der skal indgås på nuværende tidspunkt, det er dem, der ikke rigtig er nogen, der har lyst til. Blandt andet så er det jo normalt, at man starter med fisk til forret, der har man gemt den til desserten, og det er blandt andet, det er noget af det, man ikke rigtig kan blive enige om. Så hvad der kommer til at ske, jeres skat er faktisk lige så godt som det. Men hvad kan vi så gøre allerede nu, hvis ikke vi har gjort det? Så skal vi til at gøre noget. Jamen dem, vi påvirker, selvfølgelig skal man have handel med UK i et eller andet omfang. Det er blandt andet, hvis man sælger varer eller ydelser til UK-kunder, hvis man køber varer eller ydelser fra UK, eller hvis man skulle finde på at transportere varer igennem UK. Så er der nogle ting, hvor man simpelthen er nødt til at gøre noget anderledes, fordi at UK skifter status. Derudover så skal vi også være opmærksomme på, at nogle af de ting, vi kender fra EU med de her simplificerede ordninger, vi har blandt andet trekantshandelsregler, vi har regler om koncentrationslager, vi har specielle regler omkring installering og montering, hvor man ikke altid behøver at lade sig momsregistrere der, hvor det foregår. Jamen forventningen PT, det er, at dem kommer vi ikke længere til at kende. UK har gjort meget ud af at vil være selvstændig, suveræn, måske sige autonom. Så de her begreber og den praksis, vi kender fra EU i dag, den forventer vi faktisk ikke, de vil følge. Men når det er sagt, så kommer der jo nok til at ske en glidende overgang, hvor de stille og roligt vil bevæge sig hen imod det. Fordi de kommer til at se ind i et markant logistisk mareridt med plus 200 millioner indfortoldninger hver eneste år. Så det skal man måske lige have håndteret i første omgang. Og hvornår vi ligesom forventer udmeldinger på de her ting, og hvornår de afviger fra de her EU-begreber, jamen som jeg siger, jeres skat er lige så godt som mit. Det gælder om at holde sig til den, følge lidt med på, hvad der sker. PT ved vi det ikke. Det kommer til at afhænge meget af den her deal. Noget af det, vi skal være obs på, det er særligt varetransaktion. Hvis vi snakker salg bare til momsregistrerede virksomheder i UK, så skifter vi fra, at vi i dag er inde i det her EU-regelsæt, til at det nu bliver en eksport. Det vil sige, at lige pludselig så er det en udfortolkning, så der skal toldmyndigheder over indover. Tilsvarende er der også en køber eller en sælger, hvis der er aftalt DDB, som ligesom skal være indfortolder og bringe varerne i fri omsætning i UK. Går vi over og snakker private, så har de allerede nu meldt ud, at de får nogle regler, der er lidt anderledes end dem, vi kender herhjemmefra. Ud af Danmark er det sådan set enkelt nok igen. Det er eksportsalg. Det kan vi håndtere. Men PT, så har man en regel indført, som siger, hvis du sælger varer til en fakturaværdi på under 135 britiske pund, så lader man ikke privatpersonen selv stå for importen. Herhjemme kender vi det, hvis det er, at vi får sendt varer fra ikke EU, så kunne det være PostNord, hedder det i dag, som opsnapper det, opkræver importmoms, så der kommer dansk moms på os 12. Der siger man simpelthen i UK, sælger du varer til en samlet værdi for under 135 pund, så skal du som sælger lade dig momsregistrere. Og det fanger altså, så det skal man være opmærksom på, hvis man gerne vil have varerne ind efter Brexit, og det vil man jo nok gerne, når man nu har solgt dem til en kunde derovre. Over de her 135 pund, der kan man selv vælge, om man vil lade sig momsregistrere, man vil lade en kurér, postvæsen tage over. Men der er sådan en, der er noget, man skal navigere i her. Vi har også regler, hvis man i dag har den her mini one-stop-shop registrering, hvor man sælger elektroniske ydelser til privat, så skal man jo i dag afregne moms der, hvor køber bor. Det kan man jo ikke. Mini one-stop-shop er et EU-fænomen, så når de melder sig ud af fællesskabet, så klart, så kan man ikke længere bruge den. Der skal man i stedet for momsregistreres i UK for første krone. Så der er ikke længere sådan en, hvad kan du sige, en nem måde at gøre det på. De almindelige fjernsalgsregler kommer jeg tilbage til om lidt. Dem kender vi heller ikke længere. Det læner sig op af det andet. Og vi må generelt, hvad kan man sige, se ind i, at vi nok skal momsregistreres i UK væsentligt før, vi måske havde behov i dag. Vær også opmærksom på, at Nordjylland har fået særstatus. Det betyder, at sælger man varer til Nordjylland, så ser vi det som en del af EU. Der bliver simpelthen sådan en toldkløft ned igennem det irske hav. Hvorimod, hvis man sælger ydelser, så bliver det betragtet som et tredje land, også en del af UK. Så på den samme kunde kan vi både snakke om EU og ikke EU. Hvad skal I så gøre allerede nu? Nu nærmer vi os jo årsskiftet, og så er det jo tid til momsreduktion. Generelt,
Hvis vi ikke er momsregistreret i UK, så handler det om, at vi skal have søgt momsen retur, selvfølgelig hvis vi har fradragsret for moms. Det der med, at vi ikke kan trække moms fra på restaurantbesøg og heller ikke tidligere kunne på hotel, det er faktisk meget dansk fænomen. Rigtig mange andre steder, så får man fradragsret for de her ting. Det gælder også hvid udtrækning i UK. Så forsøg det retur. Har man nu noget, der siger, det havde jeg glemt for 2019, ja, så er det too bad på nuværende tidspunkt. Fristen var 30. september 2020, så det kan man lige så godt lade være med at tænke mere over. Det kan man ikke gøre noget ved. Men har man noget for 2020, så ved vi allerede nu, at fristen for at forsøge det retur i UK bliver 31. marts 2021. Jeg tror, det er kl. 11 om aftenen. Der lukker de simpelthen portalen, og derfra er det bare ærgerligt. Så få det nu søgt, og det bedste råd, jeg kan give jer, det er, lad nu være med at vente til klokken den er 10.59. Det skulle jo ikke undre nogen, at systemer kunne gå ned. Det er der sket før. Det ville være ærgerligt at komme i kø til momsrefusion, og man så ikke fik det. Hvad der sker efter Brexit, hvordan man søger retur der, det ved vi ikke endnu. Det bliver nok også en del af en deal eller no deal. Det må vi se. Yes. Det var lidt om momsrefusion. Så skal vi også snakke lidt om, nu forlader vi UK og skal snakke lidt om fjernsal e-handel generelt. Nogen vil måske sige, har jeg ikke set den her branche før? Det vil jeg så sige, jo det har I. Det var min kære kollega Sandra eller Claus, afhængig af hvor man var henne, der havde den her med sidste år. Hvorfor har vi den så med igen? Jo, det har vi, fordi det var planen, at der fra 1. januar 2020, nej undskyld, ved udgangen af 2020, skulle de her regler træde i kraft. Der kom, som de andre også havde inde på, noget i vejen, der hed corona. Og så på en eller anden måde, så fik man på EU-niveau sagt, vi har praktiske vanskeligheder ved at få indført den her one-stop-shop-ordning grundet corona, så nu udskyder vi den til 1. juli. Det må vi jo så tro på. Så PT ser vi ind i, at vi får midt i et år en grænse, eller en nyt forhold, vi skal være opmærksom på. I dag er det sådan, at hvis man sælger varer til privatpersoner i andre EU-lande, så afregner vi som danskere, hvis varen transporteres ud herfra, som udgangspunkt dansk moms. Når de her one-stop-shop-regler kommer, så vil det i stedet for blive moms, der var køberbord, hvis og så frem man har salg til private i andre EU-lande for 10.000 euro samlet. I dag der skifter det. Der vurderer man simpelthen per land. Og der er det op til landene selv, om man vil have 10.000 euro som grænse, eller 35.000 euro som grænse, eller 100.000 euro som grænse. Det kan godt være omregnet til lokal valuta, men det er sådan i den ballpark. Har man det, og når den her omsætningsgrænse inden for et kalenderår, jamen så skal man momsregistreres og afregne for eksempel 19% moms i Tyskland. Det kræver også, at når man når de her grænser, så skal man lade sig momsregistrere lokalt, der hvor varen ender. Så er man rigtig store på det her med varehandel, så kan man have 28 momsregistreringer rundt omkring i EU. Det vil man med det her one-stop-shop gøre enklere. Så du bare behøver at have en anmelderstat, det kunne være Danmark som dansk virksomhed, holder styr på, hvor sender jeg mine varer hen, hvad er momssatsen, indrapporterer til skattemyndighederne herhjemme, sender pengene ind, og så fordeler de dem selv. Med andre ord, en noget enklere øvelse, end at skulle have en momsregistrering i Tyskland, i Polen, i Sverige og så videre. De her grænser gælder jo stadig til 1. juli eller til 30. juni. Og det er jo klart, hvis man nu kommer hen og siger, nu ligger det på vippen, hvornår kommer jeg over de her 35.000 eller 130.000 euro, jamen skal jeg lade mig momsregistrere eller ej? Hvis man kan se det nærmeste, så kunne det da godt være, at man frem for at sætte momsregistrering med alt, hvad det indebærer i gang, at man lige skulle trække bremsen og vente med at sende varerne til 1. juli, hvis det ikke blev udskudt igen. Men PT er det den 1. juli, der er datoen, og det er også den, man skal indrette sig efter. Så, nu må vi se, om jeg står her igen næste år, siger det så bliver 1. juli 2022, men indtil videre, så må vi jo agere efter det, vi ved. Nu har vi snakket lidt om handel med udlandet. Nu skal vi have noget, der er helt frisk fra ovnen, skulle jeg til at sige. Helt ny praksis fra landskabsretten. Moms på fast ejendom har siden vi fik nogle ændringer i reglerne tilbage i 2011 været lidt et fast tema, og det bliver det også ved med at være på det her års regnskabskonference. Det har været praksis herhjemme i mange år, at hvis man eksproprierede en fast ejendom, så vi det momsmæssigt som et salg, med den konsekvens, at hvis det, den ejendom, man blev eksproprieret, det var en momspligtig byggegrund for eksempel, så skulle der afregnes moms. Landsskatteretten har i tre afgørelser, som er blevet lagt ind i sådan en afgørelsesdatabase for nylig, sagt, at det her med ekspropriationer og moms, det har man ikke ret til at lægge moms på i Danmark. Fordi man henviser til, at i det bagvedliggende momsdirektiv,
der er det simpelthen, der er der en mulighed for at implementere, at tvangssalg også skal være en momspligtig transaktion. Den har man bare ikke indført. Det har man så faktisk lidt alligevel, fordi vi fik i 2019 vedtaget et lovforslag, som gjorde, at det fra 1. januar 2020 stod direkte i loven, at ekspropriationer var momspligtige eller momsmæssige transaktioner. Så fremadrettet ændrer det faktisk ikke rigtig noget. Men det er klart, at er der nogen, der tidligere har betalt moms af en ekspropriation, hvor det ikke skulle have været, og hvor vel at mærke, at der er nogen, der ikke har kunnet trække momsen fra i den anden ende, så vil der jo være mulighed for her at gå ind og vurdere på, om man kunne få den moms tilbage igen. Vi oplever dog rigtig mange tilfælde, hvor at der er blevet eksproprieret af nogen, der har fået momsen godt gjort osv., og så vil det nok ikke være den store indsats værd. Men det kan man jo overveje. Så sker der også lidt i en helt anden sektor, og det handler om transportet. Generelt er det sådan, at hvis jeg flytter en vare fra et land til et andet, momsmæssigt ser vi det som en almindelig ydelse, det vil sige, at vi har faktisk ikke så meget fokus på, hvor den her transport sker, men mere på, hvor bor vores køber. Det er det, momsen er bygget op på som princip. Det er på ydelser, der kigger vi på, hvor er det køber bor. Så har vi alligevel to særlige regelsæt her, og det handler, når vi flytter varer fra EU og ud af EU, eller varer udefra og ind, og det indgår i portmoms. Så har man valgt at fritage det, så man ikke skal afregne moms af de her ting. Det er sådan forholdsvis nemt at håndtere i dag, fordi så tænker som transportør, så har man nok en god idé, om man flytter varerne fra EU og ud af EU, eller om man ikke gør. Der kom for et par år tilbage en dom ned fra EU-domstolen, som siger, at i relation til det her med eksport af varer, der kan vi kun fritage det, hvis vi er i aftaleforhold eller sælger vores ydelse til enten varemodtager eller vareafsender. Og den EU-dom, den har i hvert fald, det var der ingen tvivl om, den ville ændre dansk praksis. Men hvordan skulle det her håndteres i praksis? Fordi en ting er, hvis man agerer imod, altså den, der sælger fragten, men hvad med alle underleverandørerne? Så der har været en del dialog inde bagved, ved linjerne, ved vi. Og det, nu har Skattestyrelsen begået, tør jeg godt kalde det, et udkast til et styresignal, hvor man ligesom prøver at sige på, hvordan skal vi håndtere det her i praksis. Det ligger i høring lige præcis. Og det, man siger, det er, at EU-dommen er jo, som den er, så det er vi nødt til at forholde os til, og derfor så vil det, når styresignalet ligesom træder i kraft, kun være, hvis du fakturerer vareafsender eller varemodtager, at du kan lade være med at lægge moms på din regning. Og så tænker man, okay, hvis vi så bare kunne kigge på et CMR-fragtbrev og sige, hvem står som afsender, hvem står som modtager, så kunne vi nok godt se, om det var den samme, og derved styre det. Der stopper vi så ikke helt, fordi det, man går ind og siger, det er, at vi har i momsmæssig sammenhæng et særskilt vareoverdragelsesbegreb. Der siger man for, at når man har solgt kontra købt en vare, så skal man have overdraget retten til at råde over den her vare, som om man var ejer af den. Med andre ord, du kunne faktisk godt have situationer, hvor den ikke civilretligt skifter hænder, men hvor aftalevilkår gør, at det alligevel overdrages en vare. Og det Skattestyrelsen går ind og siger, det er, at det er kun, hvis det er, at man momsretligt er enten sælger eller køber, altså afsender en varemodtager, at man kan fritage det her. Mit store spørgsmål det er, hvordan i alverden skal man som faktor, ham, der leverer en transportydelse, vide, om man i momsmæssig sammenhæng opfylder de her betingelser eller ej. Jeg forventer umiddelbart, det er noget af det, der vil være hørings, hvad kan du sige, input til. Og hvis der sidder nogen, der tænker, hvordan bliver jeg nu ramt af det her, så var det måske ikke et dårligt tidspunkt at komme ud af busken og få indsendt et høringssvar, fordi det her det er svært at administrere i praksis. En ting er dog sikkert, at hvis man bare underleverandør, siger bare, så vil man følge de almindelige regler, og så vil man fremadrettet, når man har de her typer ydelser, skulle se på én ting alene, det handler om eksport, eller transport og varer ud af EU, det er, hvor bor min køber. Det vil sige, uanset om jeg flytter varer fra Tyskland til Kina, men fakturerer en dansker, så er det bare plus moms. Vi ser desværre fra tid til anden, at der er en tendens til, at man lægger vægt på, hvor flytter vi en vare hen, sker det uden for EU, så lægger vi ikke moms på, det er ikke. Så brug det her også som en anledning til at gå hjem og lige tjekke op på, hvad gør vi egentlig i dag? Har vi 100% styr på det her? Og så allerede nu få implementeret det her styresignal på en praktisk måde, så vi gør tingene rigtigt. Men det er spændende at se, hvor den lander. Nå, nu skal vi fra varetransporten, og så skal vi over og kigge lidt på tandsættet. Og det skal vi faktisk måske ikke i helt alligevel, fordi den her måske, jo en ting er, den handler om en tandlæge, men i virkeligheden, så er den interessant i rigtig mange andre sammenhæng.
grundlæggende moms. Hver gang vi sælger noget, og vi får noget retur som betaling, så er moms relevant. Der har vi i momsloven en bestemmelse, som siger, at hvis det du overdrager af en virksomhed, altså noget, der kan i sig selv kan generere en indtægt, så lægger man ikke moms på alligevel. Det skyldes både hensynet til, at der er rigtig meget moms, der skal bindes, men også fordi, at der kan skabe noget tab for statskassen. Så der siger man simpelthen, det, selvom betingelserne er opfyldt, så leger vi, det er ikke momspligtigt. Herhjemme, der har, det står direkte i momsloven, eller det stod i momsloven, at det var et krav, for man kunne bruge det her regelsæt, at køber var eller blev momsregistreret i forbindelse med den her transaktion. Med andre ord, rent momsfrie overdragelser, de kunne ikke være virksomhedsoverdragelser, hvis man læste loven alene. Det kunne for eksempel være tandlæger, det kunne også være boligudlejningsejendomme, det kunne være mange forskellige ting. Her har det været praksis herhjemme, at det var nok ikke helt rigtigt, hvad der stod i momsloven. Så praksis har været, at hvis det var en virksomhedsoverdragelse, at det var det, vi kalder økonomisk virksomhed, så fik man lov at bruge regelsættet alligevel. Det står i Skattestyrelsens juridiske vejledning, det fremgår bindende svar. Og så kom den ind til landsskatteretten, og så gik der grus i maskineriet. Det, der sker her, det er egentlig, du kan sige, selve konstruktionen er måske, så der er lidt mange felter, helt grundlæggende, så går landsskatteretten bare ind og konkluderer, det kan godt være, at det her det er en virksomhed i sig selv, men det kan ikke være en virksomhedsoverdragelse momsmæssigt, for køber er eller bliver ikke registreringspligtig af købet af den her. Ergo, så er der faktisk kun tilbage at sige, jamen, er det så momspligtigt, hvad er det så, hvad gør vi så? Det er i hvert fald ikke en virksomhedsoverdragelse. Der er så, fordi som jeg skriver, pas på, og så måske ikke helt alligevel. Fordi den her med hvad hedder det, quick fixes, vi fik sidste år, den kommer jeg tilbage til, men det er jo faktisk, der er vedtaget en lov, som skal sørge for, at dansk praksis og loven også afspejler det, der egentlig er meningen i direktivet, hvor man egentlig går ind og siger, at de her virksomhedsoverdragelser, selvom det er rene momsfrie virksomheder, så kan det også godt falde i det her regelsæt. PT ligger det til godkendelse nede ved Europakommissionen. Vi ved ikke helt, hvornår det kommer. Så problemet bliver fikset. Men der, hvor vi er, det er at sige, hvad nu hvis Skattestyrelsen kommer på kontrol i morgen? Laver en kontrol, siger, det kan godt være, det står i vores juridiske vejledning, at det her kan ikke være en virksomhedsoverdragelse, så jeg lægger moms på. Vi siger, om det står i juridisk vejledning, så klager vi til landsskatteretten, som lige har meldt ud, hvad de synes, og så har vi ligesom misæren. Så har I de her ting, vil kalde noget en virksomhedsoverdragelse, så er det bedste råd, jeg kan give jer, det er, tænk jer lige om, vent lige, hold your horses, hvis det er muligt. Tag en snak med nogen om det, fordi det er typisk store beløb. Når vi nu snakker virksomhedsoverdragelser, og det her L27 hed det, det her regelsæt kom med i 19, der fik vi også noget omkring fast ejendom. Der er også lidt genudsendelse i det her. Det er jo jul, det er blevet moderne at genudsende julekalender. Jeg ved ikke, hvor mange gange, så selvfølgelig skal der også være et genudsendelseselement i det her. Den her, den snakkede vi også om sidste år. Og tidspunktet for ikrafttrædelse, det ligger hos skatteministeren. Ja, det blev heller ikke i 2020. Vi kan ikke rigtig få at vide, hvornår det bliver, men måske det bliver 21, det regner vi nok med. Helt grundlæggende er det sådan, at hvis du har opført noget ejendom for at sælge det, så er det momspligtigt i salg. Til gengæld har du også fradragsret. Der er jo sket det fra tid til anden, at man siger, nu opfører jeg med henblik på salg, men markedet vil ikke betale det for det, jeg gerne vil have. Så nu bliver det mere interessant for mig at udleje. Der har vi tidligere haft det sådan, at man momsmæssigt går ind og deler fradraget op i 10 portioner, som man så afregner løbende, og så kan man sige, så har man den, man kalder likviditetsfordel. Der er man simpelthen kommet ind og siger med det her L27 fra 19, at hvis du har haft en ejendom, som du har brugt til momspligtige formål, og fuldt ud lader den overgå til fritaget formål, f.eks. boligudlejning, så skal du afregne moms, som om du har solgt den. Så tænker man, om jeg har lige fået fradragsret, så nu skal jeg også afregne moms. Det er nok fair nok. Ja, bortset fra, at hvis der nu er et avanceelement, eller du måske havde været så heldig at købe en grund ind på et tidspunkt, hvor der ikke var moms på den, eller alle mulige andre ting, så får du også moms på den del. Så det, der er i det her, så vi ved ikke, hvornår det her træder i kraft, så står man ved en skillevej og siger, skal vi sælge, skal vi udleje, hvad gør vi bedst? Så er det nok nu, der skal stadles og også rides, fordi kommer den her regelændring, så gør det formentlig en lille smule mere ondt, end det vil gøre, hvis man gjorde det i dag. Så har I de her ting, så fortænk jer om. Jeg har haft 4,5 minutter tilbage her, og det skal vi nok nå.
Jeg var forberedt på, at der var mange blancher, så det gik nok. Så skriver jeg her, et år med quick fixes. Hvor er vi nu? Jeg ved ikke, om I alle sammen har fået det med, eller så tager vi et hurtigt recap. 1. januar 2020, der trådte nogle særlige quick fixes i gang. Helt overordnet, så er det sådan på EU-niveau, der skønner man, at forskellen på det, man regnede med, burde blive afregnet i statskassen i moms, og det, man rent faktisk kræver ind, der mangler noget. Det, der mangler, er estimeret til at være 500 euro per EU-borger eller 137 milliarder euro totalt set på EU-basis. Værst i Rumænien, knap så slemt i Sverige, hvor det er mindst, men stadigvæk, der er et gab. Det kunne nok, hvis vi fik kendt de her penge hjem betale Arnes pension et par gange, så det vil man selvfølgelig gerne gøre. Og at der er et gab, er ikke ens betydende med, at vi har med svindler og drager at gøre. Nogle gange er det simpelthen udtryk for, at regler kan være svære, at man opsporer det hele, så det er nogle gange uvidende. Der kan også være forskel i praksis, og det har man gerne ville fikse, så derfor fik vi quick fixes. 4 konkrete regelsæt, og mit spørgsmål til jer i dag, det er, har I nu fået det hele med? Noget af det, der nok er mest epokegørende herhjemmefra, det er, at det her med, når man sælger til andre EU-lande, får valideret momsnummerne og får indberettet til det her EU-salg uden moms, det er blevet et materielt krav. Det vil sige, har man ikke gjort det, så skulle man have afregnet dansk moms. Det er til at tage at føle på. Det er bare gange 25% på omsætningen. Hvis man ikke har gjort det, så ved man, hvor galt det kan gå. Du kan selvfølgelig altid reparere på det, hvis det så var rigtigt nok, at der var en køber, der var momsregistreret i den anden ende. Fordi har man nu med en at gøre, der ikke har rent mel i posen, så har man nok et problem, og så er det bare betalt. Vi fik også nogle nye, nu kalder jeg det regler, men nogle formodningsregler, en safe haven, omkring, hvad skal der til dokumentation, hvor man sagde, har du de her ting, så er du i sikker havn, uanset hvad der viser sig at ske. Det er rimelig byrdefuldt, og herhjemme har vi sagt en formodning. Opfylder du det gamle regelsæt, er det også fint. Men jo længere vi kommer sydøst på Europa, jo mere bliver det fortolket som objektiv krav. Og vi har faktisk set eksempler på nogen, hvor at man siger, du har ikke de her ting, som dansk sælger, ergo burde du have lagt dansk moms på over for mig, og jeg vil ikke beregne reverse charge til min end. Det er helt på månen fra en dansk vinkel, men det oplever vi. Så har man ikke styr på de her ting eller overvejet det, så få det lige. Jo mere man har momspligtige aktiviteter i udlandet, tænk over det. Vi fik særlige regler om konsignationslager, og vi fik også særlige regler om kædehandler. Alt sammen for at gøre tingene nemmere, men det gør også, at nu er der ikke så meget plads til fortolkning, så det er lidt mere blevet enten eller. Så har man ikke i dag et overblik over sine transaktioner på kryds og tværs i EU, så var det nok en god idé at få det. Nå, den sidste planche for i dag. Karina, hun var sød ved mig. Hun sagde, du kommer jo til at snakke om alt det trælt, for at sige det på jysk, omkring CO2-afgift. Det kan sige, det kommer overhovedet ikke til, for det er jeg ikke med. Til gengæld så vil jeg godt snakke lidt om elafgift. Fordi en del af den her grønne skattereform er også, at man giver ret til godtgørelse på el anvendt til opvarmning i større omfang, end man gør i dag. Det er faktisk, det bliver sådan forventet fra 1. januar 2021, at vi får ret til at trække også den elafgift fra i samme omfang, som vi har fradrag for moms. Så vi går altså fra kun at kunne trække delvist og skulle bruge alle mulige regler for at komme hen til det, hvis ikke vi havde målt. Så i dag, så er der de her 0,4 øre tilbage, og det er så det, vi ikke kan få. Men vær nu opmærksom, fordi at bare fordi vi får reglen fra 1. januar 2021, så betyder det jo ikke, at den har virkning med tilbagevirkning. Så har man ikke haft styr på de her delvise satser tilbage i tid, jamen det er noget, der kører projekter på det i Skattestyrelsen, så har man stadigvæk en udfordring. Så det bliver nemmere fremadrettet, men der er stadigvæk noget, vi skal håndtere bag. Og så skal man lige være opmærksom på, hvis man er liberal erhverv, det er advokater, det er revisorer, det er byråvirksomhed, jamen så kører vi de nuværende regler videre til 2023, så de skal altså stadigvæk tolerere de her delvise godtgørelser. Ja. Ja, så er vi nået til slutningen af vores regnskabskonference. Den første nogensinde, som kun gennemføres live i 20 år. Dagens indlægsholdere, som I ved, det er os tre. Her har I noget kontaktinformation. Hvis I har spørgsmål til nogle af de emner, som vi har været op på eller andet, jamen så tag endelig fat i os. Og hvis ikke I synes, det her det har været nok omkring det her webinar, så har vi faktisk også et webinar den 17. december omkring en grøn skattereform, og I kan møde nogle af vores andre skatteeksperter. Og så vil jeg også godt lige sige omkring regnskabshåndbogen. Den giver download allerede for i dag,
kommer den i trykt udgave i januar måned. Men det betyder jo også, at I for første gang nogensinde har mulighed for at tage regnskabshåndbogen med på juleferie. Så den kan altså downloades, så det kan jeg selvfølgelig anbefale jer at gøre det. Hvor heldig har man lov at være. Lige præcis. Så med de her ord, så vil jeg sige tak for i dag, og på gensyn en anden gang.